get ready with us. Vi har face mask. Jeg har den her cherries. Den ser sådan her ud. Og jeg har en slikkepind. Jeg kan skære det her æble med min jawline. Oh my god. Okay, I'm opening my first. Du kan skære et æble, men du kan ikke åbne ens. Du kan ikke åbne. Oh, okay. Din tur. Min tur. Se. So easy. Hello. Okay, de andre formulas. Ej, det er Formulas? Ej, det er præcis det samme for den samme brain. Okay. Hendes er lollipops, og mine er en cherry. God, hvor meget sæbe er der også lige. Det er cleanser. Og den er så hot pink. Er den? Ej, den er pæn. Det ligner Okay. en melon. A few moments later. Men vi lægger de her på, og så det er finder det. ud af noget. Wow, vi ser pæne ud. Det er det samme ud som før. Du ligner bare mere rød, og jeg ligner mere bare lyserød. I need to see Mit hår. VIP mit hår. Wow. 15 minutes. Let's make bracelets. Oh. Face mask af. Vi skal tage vores face mask af. Den er færdig, den har lige revet. Jeg har klippet, så jeg har et ekstra lille piece her. Nu skal vi åbne Sour Patch Kids. Mere surslik. Okay, vi taster så den røde. 2, 1. Så god. She was a fairy. Vi kommer ind i hendes verden, og vi laver den rigtig get ready with me and skincare. Hej! Ja, jamen vi har jeg kan ikke vise mit sokker. Det er med nogle stjerner. Okay. Vi bliver tilbage, når vi er klar. The first thing we're første ting. Hvorfor er det ikke? Okay, vi er færdige til det engelske måske. Jeg har Men- kun 4 Sour Patches tilbage. Nu skal vi over til skincare. Vi starter med Skincare er literally Majas efternavn. og dit efternavn er I like his style. Sarah
crazy. Mig og Karina skincare. Ej, hvor lige ved om. Lidt på dine fingre og så på dit ansigt. Og På dit ansigt. de har vasket ansigt. Ja, for sådan en halv time siden. Nej. Jo. Nej, det er så lille. Jeg står for den her. Altså, ja. Ja, det her er for sådan en Hvad gør det? Hydrator, eller hvad står der? Der står det. This is all about cream and it's moist. What do you Skal Ikke færdig. Ej, men jeg er sulten. Nej. Jeg kunne slet ikke mærke noget, og det er det, der er meningen. Der skal ikke komme så meget. Jeg fik det i min mund. Det smager af vand. Naturligt vand. Vand. Naturligt vand. Og så nu har vi noget til håret. Vi har altid noget til håret. Jeg mener paryk. Nej, jeg mener hår. Nej, jeg mener serum. Ting. Men we need to take our hairbrushes frem. My favorite Neo, det er den her. Favorite Neo is this. Nå ja, Den har perler indeni, guys. Here. Okay, men Leos hår. Hvor er din børste? Ja, den skal hen. Okay, imens hun henter den, så kaster jeg mit hår. Vi bytter lige plads, jeg står herovre. Men de to produkter, vi kommer til at bruge. Ja. Vil du også bruge dem? Okay. Okay, de to produkter, vi kommer til at bruge, det er den her Elvital Moisturizing Plum Serum, og det er en Aldrig lad mig at læse engelsk. Det er en hyaluronic. Hvis du gerne vil forstå, hvad hun læser, så skal du lige læse det selv, og så bagefter Hyaluronic Plum Moisturizing Plum Serum, leaving 10x more hydration. This is for the. This is for all my ladies. Okay, det her. Der står, at det her det er for dehydrated. Der står altid, det her, det er fordi. Nej, der står dehydrated. Nej, dehydrated hair. Selv sagde hun ikke skal læse op for jer. Jeg går i den samme verden som dig, så. Men det her den, og så har vi den her, den er sådan glimmer, hvis man ikke kan se det. Prøv at se glimmer. Det skal lige vaske over. Nej, stop the me seal up, det skal ikke. Hvad jeg skal læse det? Jeg er meget professionel. Neo Glycolic Gloss Leave-In Serum. Coats fiber with ultimate shine. 40% gloss complex enriched with glossy couscous acid til krusset, frise og mat hår. Porostile, jeg er lidt Glycolic gloss leave-in. Var jeg ikke bare bedre end hende? Nej. Okay. Coats fever with ultimate shine. Skriv i comments, hvem det var et eller en til at læse engelsk Jeg tager 2 sections. og fransk. Jeg tager 2 sections og børster den ene. Og så efter jeg børster den ene, så skal jeg lægge den her spray ind. Skal man gøre det? Den første sted, vi skulle stoppe, fordi at min mor, hun skal gå. Så vi skulle bare lige se, hvad vi skal hende. Du kan også gå. Så har jeg brugt den her på den ene side. Har du også brugt den? De er meget lige. Så den der, det er den samme som den her. Den er bare slet ikke tykkere. Nu skal jeg bruge den her gloss en. Jeg kan ikke finde ud af at dele mit hår op. Kan du se? Og så er det bare, at jeg gør den her i dine hænder og gør sådan her. Because den her, den er Okay, hvad skal jeg gøre nu? godt. Fordi du har bare gået sådan 5 trin uden mig.
Der er kun 2 trin i det her. Godt, så Jeg det så lige. Hvad det skal man første. så spray det? Spray det. Spray det. Eller om dagen. Jo, om aftenen, hvis jeg ved det. Hvorfor gør jeg selv min? Det kan være den der gloss, eller den der gloss. Number side 2. Number 2. Side. Number side. Skal man også putte det der glitter noget? Ja, Hvornår? efter du har gjort det her. Du lægger spray på den ene side, så lægger du den der på den anden side, og så nej, på den her side, og så laver du præcis det samme. Altså, nu skal jeg bedst. I'm sorry. Kom nu, du skal også med. Jeg skal ikke være den eneste, der bare her. I'm lonely. Slickback. Slaying! Playing! Hvad laver du til dit hår, Pippi Langstrømpe? Ikke træk det af. Nej, det er fordi, det skal flyve af. Nå ja. Når du... Det bedste til at også kan lide. Og så går I bare lige sving nu. Der er bare sådan en så. Bare det er jo race quitter, men det er bare det.